Jeg tror, jeg har fået en god idé. For nu er det jo snart eksamenstid, og det betyder, at mange af jer I kommer ind på min kanal og ser en masse kemivideoer. Det er jeg selvfølgelig glad for. Mange af jer skriver også kommentarer og stiller spørgsmål, og dem vil jeg også gerne svare på. Det er en god ting. Men når det er eksamenstid, har jeg ikke altid tid til at svare på jeres spørgsmål, inden I går til eksamen. Så det kunne vi prøve at forhåndsgribe lidt. Så jeg har tænkt på, at det kunne være sjovt at holde live spørgetimer. Danmarks største spørgetimer. I kemi C og kemi B. Og jeg tænkte, at det skal foregå på den måde, at onsdag den 18. maj kl. 20, der holder jeg en live session, hvor vi snakker kemi C. Og søndag den 22. maj, også kl. 20, der holder jeg en live session, hvor vi snakker kemi B. Hvis I allerede nu har nogle spørgsmål, så vil jeg meget gerne have, at I skriver dem ned i kommentarfeltet, så vil jeg meget gerne dække dem i de her to live-sessioner. Men ideen er selvfølgelig også, at under live-sessionerne er der også en chat-funktion, og så kan man skrive spørgsmål i den, og så kan jeg svare på den, og det bliver super godt. Men de ligger der jo selvfølgelig så også efterfølgende, så man kan også gå ind og se svarene på de her spørgsmål. Så hvis I vil med til at hjælpe mig med at holde Danmarks største spørgetime, så skriv lige nogle kommentarer hernede, og gør det meget gerne klart, om det er C-niveau, I vil have svaret på, eller B-niveau, I vil have svaret på. Ses til live.